Hej, ja. Velkommen til William og Minecraft versus William og Patrick. Ja, den nye serie, som vi laver. Ja. Okay, vi går på multiplayer-serveren. Jeg ved godt, vi spiller på en måde kun én. Fordi den nederste computer, eller den computer, vi har... Den anden computer, ja, multiplayeren er... lidt åndssvagt der. Ja, så videre. Ja, okay. Jeg skal nok fortælle. Det er lige meget den anden kan ikke logge på. Ja. Du har startet. Vi siger multiplayeren af... det er kaster lidt her. Nå. Okay, lad os starte. I dag... Stod solen ikke for højt, da vi startede? Nej, lige meget. Nu skal jeg fortælle dig, hvad der sker hver nat. Hver nat, eller nogle gange, hver nat, der er der, eller vi skal bygge et slags lille hytte, inden natten falder på. Ja, der er sukkerrør. Ja, fordi hver nat, der kommer der, hvad skal man kalde det, mobs, eller hvad skal man, zombier, skeleton, spider, creeper, sukkerrør. Altså så, den blæksprut. Blæksprut. Her vi dræber den. Blæksprut. Den kan få blæksprut. Blæksprut. Insekt. Blæksprut. Hvad er insekt? Okay. Hey, sukkerrør. Ja. Sukkerrør. Flot tekstrispakke. Tak. Vi skal også have noget mad. Vi skal egentlig også have... Sådan der. Okay, det hedder sådan noget råt kød, eller vi kalder det hedder raw pork chop. Jeg er ikke ret god til engelsk, men det hedder raw pork chop. Som jeg kalder bacon. Ja. Den er irriterende. Okay. Det er meget glas at kø. Men vi skal lige lave lidt sjov. Ja, det er ikke noget Okay, vi kan godt hygge os lidt nu. Vi skal have lidt mere træer. Der er mange træer. Ja, jeg tror vi skal bo herinde. Vi skal bo nær vand. Og så skal der være noget dyr. Og så mindst en grotte eller sådan noget. Der er mange dyr dernede. Altså, hvis man ikke ser for til højre træet. Lige før. Okay, godt. Okay, godt. Okay, ja. Hov, se, der er et brugform. Nå, ja, skal du ikke have en seng? Grise. Man skal lige have nogle mere wooden planks. Sådan der, langt før. Søge grisen igen, så vi kan få noget mad. Vi har allerede mistet 2 liv. Hvordan er det? Det er dig, der startede med, da du lige skulle teste lidt på serveren. Okay, vi kan godt lige fortælle jer lidt. William er sjov, og jeg er sådan lidt... Seriøst? Ja, seriøst. Ja, se, der skete det med William. Han sagde sådan lidt på sjov måde. Det er fordi han er sjov. Og jeg er nu den seriøse. Sådan der. Okay, vi skal bo nærheden her. Og der er mange grise. Ja. Okay, det er et meget godt sted her. Skal vi ikke bare vente med det? Se, der er et vandhul. Der kan vi bo. Der er også mange. Det er ikke et vandhul. Nej, lige meget. Det er en grotte. Og der er også kul. Gå igen. Ja, det synes jeg lidt uheldigt. Okay. Og vi har også et problem. Hvad? Vinduer. Nå, vinduer. Nej, vi kan da ikke behøves da ikke vindue. Hey, hvad med døren? Det skal nok laves. Okay. Shit. Nu skal hop. Nu lige meget, vi gør sådan her. Sparer vi også noget mere. Spar 3. Ja, det gør jeg også. Og husk at bygge crafting table. Ja, vi skal lige sige, det her det er en crafting table, eller der hvor vi laver, se, man kan gøre sådan her, og så kan man lave ting på den, se, den bliver større. Se, 3 gange 3 nu, du har nu, i stedet for 2 gange 2.
Du kan lave alle mulige ting. Vi skal lave nogle pinde. Nogle pinde. Og en pickaxe. Ja, og så laver du en pickaxe, eller en, hvad hedder den på dansk? Hvad skal man kalde det? En, hakker. Ja, en Hakke. Se, wooden pickaxe. Wooden. Wait for the heat. Okay, godt. Den skal vi bruge meget. Og så skal vi også have masser af pinde. Vi skal lave fakler. Ja. Og så hakker du det. Jeg kan ikke lide det der. Kig lige. Ingen monster? Eller? Nej, der er ingen mobs. Okay, det er meget lille. Jeg kan ikke rigtig se det. Der er slet ingen mobs. Vi bliver bange for en creeper eller et eller andet. Kom. Creeper! Du skal ikke sige det. Jeg bliver helt bange. Ja. Jeg er red for creeper. Medmindre jeg kan snyde på en måde. Undskyld, det er ikke sådan der. Har du bliver... glemt? Spille Minecraft. Nej. Nu bor i en skovpande, vi kan bare få lidt mere. Se der. Kan du tage over? Skal jeg lige hakke nogle træer, eller slå på nogle træer? Ja, man burde rigtig være bløde, hvis det var rigtigt. Ja. Ej, prøv at se. I'm bleeding! Help, help. Okay. I like train. I like potatoes. Hvordan skal vi sådan her? Ja. Hvordan skal vi lave en... Du skal også lave... Ja, det er meget vigtigt. Eller ikke sindssygt vigtigt. Det er ikke sådan totalt vigtigt, at du... Okay, den kan godt være en lille smule vigtig. Eller faktisk meget vigtig. Mobs. Ja. Ja, det er meget. Sådan der. Det er en dør. Og den kan du bruge. Du kan plonke den ned her. Doing. Åbn lige. Da-da! Du kan åbne den på... Ja, du åbner den bare sådan. På højre klik eller venstre klik. Ja, en af delene. Okay. Hvad skal vi nu? Vi skal hakke sten, så vi kan... Ja, så. Og sætte fakkel op. Sådan der. Vi mangler også en kiste. Hvis du nu gerne vil overleve sådan rigtig hurtigt. Vi behøver ikke lave sådan et hus. Du kan bare gøre sådan her. Det gør nogen. Og så tager du sådan lidt jord her. Og sådan her. Sådan. Det der er jo sådan nogen, der gør. For at gemme sig for livet. Creeper der. Nej, man kan ikke se noget. Jeg synes, det er dårligt. Vent, vi gør det på den. Vi gør lige sådan her. Så jeg ikke bliver angrebet af nogen. Jeg kan ikke se. Vi plonker den ned her. Oh shit! Dungeon! Tænk hvis... Fuck. Hvad? Der var også her. Ja. Shit. Holy Det gjorde mig helt bange. shit! Det der gjorde mig meget. My ding dong. Nå, okay, vi ved at der er en dungeon lige der. Så der er en dungeon lige under os. Det er altså ikke net. Nej. Hey, vi skal hakke noget sten. Noget stone, hak lige noget stone. Jeg har en stone. Vi skal jo bruge 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Jeg skal... Ja. Lad mig lige se. Ja, jeg tager lige over. Ja, jeg tager lige over. Vi har noget sten. Der er vand, det er godt. Wow. Au. Wow. Det var ikke sådan meget. Nå. Jeg kan bruge 4 stykker. 3, det er nok, det er noget af det vigtigste, man skal have. Det er ved at blive nat. Holy shit, on. Jeg er bange for mobs. Kom og æder vores hjerne. Okay, godt, så laver du så. Nej, vi glemmer noget. Hvad? Vi glemmer at lave sten. Oh my god.
Vi har et hud. Okay, lige meget. Hot topic. Lige meget! Topic. Hot topic. Jeg kan ikke rigtig udtale det. Hot topic. Pizza hot. Hvad kan man... Det er ved at blive nat. Hvor meget? Nej, jeg har intet. Jeg har intet. Intet hvad? Hurtigt. Og tænd huset. Godt. Ja, lige en forsynning. Jamen, så er det lige tid til at bygge et sværd. Sådan. Du kunne også bare... Nå jo. Hvad kunne jeg? Ikke noget. Jeg kan også... Skal jeg bygge? Jeg kan bygge en stenskål. Skal det? En skole... Men Stone swabble. Men vi rejser i morgen igen. Du ved på noget. Ja, altså i Minecraft. Ja. Okay, like det så. Okay. Så vi behøver ikke rigtig den. Men så vi kan godt lave en... Skal jeg lige tænke lidt? Skal vi? Nej. Nå. Det er skidt. Hun er jeg bare må tage den foran døren. Okay, godt. Der kan komme hvad som helst ud. Ja. Nå, hvad skal vi lave i løbet af natten? Der er mange ting at lave. Skal jeg have noget? Og det her, det er, hvad hedder den, køkket pork chop, køkket, eller sådan bare stikkød, kan man kalde det. Stik. Har fået det? Ja. Næste. Jeg kan ikke se noget. Du ved godt, det her, det kommer ikke noget. Nej, så gik vi ud. Nej, bare spise noget råt. Spise noget råt kød. Ja. Det gør det der, det var En zombie. okay. I kan selvfølgelig se på Minecraft Wikipedia. Bare skriv Minecraft wiki.net. Ja. Og så kan I så se alt muligt om Minecraft. Altså, hvordan mobsene ser ud. Hvordan går man ind på det? Jo, jeg kan ikke huske hvad det hedder, men jeg ved godt hvor man klikker. Ja. Et eller andet crafting recipe eller et eller andet. Reception. Ja, reception, der kommer man ind. Ja, der kan du så se hvordan du laver så tingene. Okay. Nå, jeg synes det er ved at blive lang tid. Okay, Så vi ses i næste episode af Minecraft vs. William og Patrick. Vi ses! Vi ses. Filmen sponsoreres af The Pork Chop. Lækkert.